Halløj. Jeg bliver lige nødt til at fortælle jer lidt om den her top, jeg har på fra Haute-Couture af. Det er jo sådan en t-shirt form, og så har den nogle rigtig skønne, bløde skulderpuder heroppe, som der jo både gør den her top super feminin og super maskulin. Altså det er bare simpelthen som hånd i handske det her. Det er mega, mega lækkert. Så ja, så hvis du sådan er lidt mere til, at det skal være lidt mere råt, så kan den jo bare lige ryge på. Og hvis du er sådan lidt mere til noget stilet og en lille nederdel, og så vil den her jo bare være super nice til. Så den kan det hele. Jeg er i størrelse small i den her. Og ja, den passer jo bare ligesom den skal. Den er sådan fin i længden, og der er stadigvæk noget plads i. Og så er den jo bare helt vildt blød. De her seje bukser til med elastik og lommer og et par Gymhagen shoes sneaks. Jamen, så kører det bare, hvis I spørger mig.